Hej alle sammen. Nu er vi tilbage igen. Vi mangler det her lille bitte stykke med mit skrivebord. Og jeg skal have alt mit Harry Potter Lego op i det her skab. For at se om kun de er mindre. Fordi jeg kan ikke sætte den store herind. Den kan jeg ikke sætte ind i det der skab. Det tror jeg ikke på. Men det kan vi jo finde ud af. Ja. Starte med... Med Hedvig. I hende sætter vi... Sådan. Og så tager vi den anden. Den er meget, meget støde. Altså, det ordner vi. Nej, den her, det kan bevæge fingrene. Den kommer også ind til Hedvig. Men jeg vender tilbage, fordi jeg har 39 minutter på den. Ja. På kameraet. Så det er ikke sådan helt vildt meget. Men I kan få lov til at se det første, jeg fik. Der var den her bil med. Med. Det var den. Altså, det var ikke kun bilen. Der er et hus og træet. Det der, de kravler ind i. Men det er altså støde, men det skal vi bare have tøjet af og se her. Det er også virkelig ulækkert. Det kan dreje rundt også, hvis man drejer på den her. Det var det første, allerførste jeg fik. Åh, det kunne være der. Haha. Altså, det er ikke det største jeg har. Det er faktisk det, der står deroppe, som I ikke kan se lige nu. Jeg kan ikke se det, det er det, der står deroppe. Det er det største, jeg har. Og så... Nu kommer jeg til at se alt mit rod, så har jeg det her. Det er det andet største. Jeg har huset her. Det der. Men vi ses, når jeg har fået ryddet alt væk her. Og alt er tømt. Så ja, vi ses om lidt. Så er jeg i gang med at skrue ting ned. Her har hylden været, jeg har fået skruet den her ned. Nu fortsætter vi. Men jeg skal bruge den her. Fordi der er åbenbart to forskellige skruer, og så er den for stor. Lad os prøve den her. Pokker. Så for pokker. Hvad var det? Og det var bilerne. De sidder fast på en parfume. Nu må min far godt komme. Far! Nissen tager alt ned. Nu kommer lige lidt. Så prøver vi. Hvad er denne her? Det er en skrue. Nej, den er for lille. Far, jeg tog to mere med. De er tyndere end den. Jeg har lige brugt dem. Det er en boremaskine. Jeg skulle måske have ryddet mit bord op, inden jeg gjorde det her. Men jeg har ikke en sted at sælge det længere. Det er lidt noget mod. Nå. Jeg vender tilbage igen. Nej, jeg finder uar. Hej hej. Så fik vi alt væk. Det andet, det skal bare lige gøres rent. Det skal det alt sammen. Der er masser af huller over i den her væg. Men ja, så skal vi bare male herfra. Man kan godt sådan skimte det lidt. Lige her. At her er der malet, her er der ikke. Men det snakkede min far om, at det gør vi i morgen, fordi det kan vi ikke nå, hvis min far skal lappe en hel masse, og det skal nok tørre. Så det blev vi enige om, at det måtte blive i morgen, så jeg skal have ruttet min seng op også. Men ja, vi ses om lidt igen. Hej hej.